Sjældnere, og den 22. juni 2019, der så jeg det sidste eksemplar, der nogensinde har set på hele den her arm. Det er lige herhenne med kylobusken. Den sad simpelthen i en busk her. Jeg kan vise dig billedet af det, fordi det var simpelthen et billede, jeg tænkte, så er den her stadigvæk. Men her sidder den i ryggen. I dag, knap 7 år senere, er den ikke set i området siden dengang. Det er et stort naturområde et eller andet sted, der gemmer sig. Nemlig. Og selvom sommerfuglen stadig findes i andre dele af landet, er dens forsvinden fra det midtjyske lynglandskab et billede på en tendens. Jeg er lidt opskriften for at blive deponeret en gang imellem, når vi går til det. Det er en kø. Og han kan ikke lade være med at reagere på, at jeg kalder for ham. Køen, sommerfuglene og de mange andre danske arter er presset af klimaforandringer og mangel på levesteder. På Naturhistorisk Museum i Aarhus viser de nu arternes forsvinden ved hjælp af kunsten. Altså jeg har forsøgt at udforme, man kan sige, et billede af den her bille, som hedder en grøn